I mange år har vi haft lyde på vores lokomotiver, og det giver fint liv på modelbanen. Men hvad med bygningerne? Det må være på tide, vi også får lavet nogle lyde til dem. I denne video viser jeg, hvordan en lille MP3-afspiller til 15 kr. Kan give liv i remisen. Her har vi afspilleren. Den bruger micro SD-kort. Jeg har en Arduino Uno på lager, så den vil jeg bruge. På nettet kan man finde mange eksempler på, hvordan den bygges og kodes. Se link i beskrivelsen. Her er et par billeder fra byggeprocessen. Som højtaler bruger jeg en gammel højtaler fra et lokomotiv. Det hele bygges ind i en plastboks uden ender, så der er plads til strømforsyning og isætning af SD-kort. Så skal der laves et par lydfiler med værkstedslyde. Jeg lavede de første par forsøg. Har optaget lyde fra denne arbejdsvogn. Filerne kopieres herefter til SD-kortet. Boksen monteres under remissen på forsiden af anlægget, så man kan komme til at skifte SD-kort. Der er 5 knapper, næste og forrige nummer, pause og lydstyrke op og ned. Højtaleren anbringes under remissetaget.